Hej, det er længe siden vi har lavet en lille video. Jeg synes lige jeg vil vise en nyhed vi har fået hjem til de nye højtbuer. Og det er den nye Quiver fra Fuse, som er bygget til de nye højtbuer. Her har jeg taget min egen og lige prøvet at montere den for at se hvordan det ser ud i forhold til den gamle. Den er meget lig den gamle, men der er blevet lidt mere robust beslag. Og den gamle model, den havde en vippeanordning, man vippede op og trak Quiveren ud. Den her model er så modificeret lidt. Hovedet er nogenlunde det samme som de tidligere modeller, men det nye ved den er, at man lige drejer på den her, og trækker Quiveren bagud. Og den sidder virkelig godt fast, så den er temmelig robust. Samtidig med så har den jo også den egenskab, som jeg ved der er mange der er helt vilde med dem der hedder tight spot Quivers. Dem har vi jo også snart i vores program. Men nu er det her original reservedel, kan man sige, til buen, og jeg ved ikke, man lige kan se det, men prøv at lægge mærke til, hvor tæt den kommer på selve riseren, altså håndsektionen på buen. Den er bygget så tæt ind, som det nu kan lade sig gøre til buen, så den passer de fleste af de nye højtbuer, eller alle de nye højtbuer. Så det er en temmelig lækker nyhed, vil jeg sige. Den er heller ikke specielt tung, så der er ikke vægtmæssigt er det heller ikke nogen problem. Der er mulighed for at kunne, det der ved jeg, der er flere, der har haft stor succes med, og montere den i bunden i stedet for. Sådan så den simpelthen kommer til at sidde på hovedet, og pinens faner vender opad. Og det giver en temmelig god balance i buen i øvrigt. Og man kan lide det eller ej, synsmæssigt er det måske ikke så pænt, men det virker. Tro mig, kender flere, der har gjort det. Personligt har jeg ikke noget problem med, at den sidder heroppe med min skydning, så jeg har valgt at montere den heroppe. Men ellers så et rigtig godt greb i pilen. Her der er det en Easton torque-pil, og det er endda en lidt tyndere skaft end mange andre skyder med. Sidder bare rock solid fast. Så gå ind og kig og tjek den på shoppen. Den er, så vidt jeg husker, samme pris som den gamle model. Men kan ikke monteres på de gamle højtbuer. Det er kun til 2014 modelbuerne. Og der har vi stadigvæk den gamle højt. Den hedder jo et højt short Quiver. Men der har vi jo den gamle model selvfølgelig stadigvæk til de gamle elementbuer og spiderbuer og hvad de nu er siddet modellerne der. Men jeg synes bare lige jeg vil vise den her. Den får selvfølgelig i camo, i højt egen camouflage og i sort, som er mat sort, så der er ikke noget genskin fra den. Nu har jeg valgt en camo, fordi jeg har en togfarve med camo ben og sort riser, og så tænkte jeg, vil jeg godt prøve den med lidt mere camouflage. Så prøv at gå ind og tjekke på vores webshop og se hvad du synes om den. Tak, hej!